Hej alle sammen, jeg hedder Alexander Lynge, og jeg studerer til skov- og landskabsingeniør hos Københavns Universitet på Skovskolen i Nødebo. Jeg har fået til opgave at lave en film og dele min viden om mit personlige yndlingstræ, ædelcypres, a.k.a. Camesyparis. Og derfor har jeg været ude i min baghave, altså Gribskov, og fundet en bestand af ædelcypres vest for Skovskolen. Så lad os komme derud. Rundt om mig og bag mig ser I adskillige ædelcypres. Ædelcypres er nem at identificere året rundt, da det er et stedsegrønt nåletræ og derfor ikke smider sit løv i vinterhalvåret. Derudover så er cypresfamilien nem at adskille fra andre nåletræsfamilier, da deres bevoksning af nåle differentierer så meget. Nålene er nemlig skælagtige og sidder i flade, buede skud. Dette giver generelt cypresfamilien et mere loddent og blødere udseende end andre nåletræsfamilier. Træets krone er ofte smal og danner en regelmæssig kegleform med et nedadgående eller hængende vækstmønster af skuddene. Topskuddet på ædelcypres når generelt en maksimal højde på 30 meter og er buende eller hængende. Stammetykkelsen ligger lige under 1 meter i diameter, og koglerne på ædelcypres sidder højt og er meget fine, små og runde. I forhold til barken, så på unge ædelcypres er den meget glat og brun, mens den hos ældre træer får et mere brunrødligt skær og danner de her lange, lodrette, afskallende flager, som der har en lidt lysere kant. Ædelcypres og kæmpetuja forveksles ofte med hinanden, da deres udseende er meget ens, og fordi de begge to tilhører cypresfamilien. Personligt bruger jeg undersiden af nålene til at identificere, om jeg har at gøre med en ædelcypres eller en kæmpetuja. På kæmpetuja former nåleskællene nemlig et mønster, som der minder rigtig meget om en sommerfugl, mens hos ædelcypres så danner skællene et mønster, som der ligner et Y, altså cypres. I midten af 1800-tallet blev ædelcypres indført i Danmark, og generelt findes den mest i parker og i haver. For eksempel bruges ædelcypres ofte som hækken til ens forhave. Dog bruges ædelcypres også i de danske skove i dag, oftest til rekreative formål for publikums nydelse, men også til produktion af pyntegrønt. Det er dog sjældent, at ædelcypres bruges til vedproduktion, da dens langsomme væksthastighed ikke kan hamle op med andre alternativer, som for eksempel rødgran. Tak for, at I har set med. Jeg håber, at mine ord kan bringe noget yderligere interesse om ædelcypres. Jeg synes nemlig, at det er et fantastisk træ. Så jeg må se at finde hjem, før at det bliver mørkt.